Hej hestehæl på mig. Og mit navn det er Ea. Og jeg tror, at jeg vil bruge noget hårmus fra Vella. Jeg tager bare sådan en lille smule. Sådan her. Det er ikke så meget, men det er nok. Også selvom du har rimelig tykt hår. Men måske bruge lidt mere, hvis du vil have det sådan lidt mere puff. Okay. Så gør jeg det, at jeg tager et elastik. Jeg tror bare, jeg tager det her grønne store et. Og så tager jeg hendes hår frem, hold og tilbage. Og så lidt her, så der ikke vil komme for mange krøller, eller buler, hedder det. Altså det kan godt gå rigtig ondt, men det synes jeg også. Og så jeg vil foretrække måske at bruge lidt mindre elastikker, men man kan også det her. Så har jeg lavet en høj hestehæl, og så vil jeg sætte nogle hårbånd i. Måske det her, hvis du godt kan lide sådan nogle lyserøde, eller det her, hvis du godt kan lide det. Sådan nogle tern på. Eller måske sådan noget som den her. Som er et sort pandebånd med sådan en ting på. Jamen du kan gøre lige, hvad du gerne vil. Altså du kan jo putte alle slags pandebånd i. Man kan også putte spænder i. Altså sådan, det er lidt forskelligt, hvad man har lyst til. Jeg tror for eksempel sådan et her. Nu tager jeg sådan lige lidt over. Men man kan også putte sådan en lille lyserødt spænd i, hvis man er en lille pige. Så kan man for eksempel lige sætte sådan et af, sådan bum. Og bum, så har vi en lille blomst. Ja. Altså der er jo mange ting man kan sætte i. Man kan også bare sætte helt almindelige hårnåle i. Det kan vi også prøve. Til alle de små hår her. Hvis nu du har noget hår her, der lige hænger, så bare lige sætte en hårnåle i. Det hjælper meget. Du kan bare købe den nyeste gren eller sådan noget. Altså de koster en 10 eller sådan noget. Og så sætter vi den ind her, så er der ikke noget hår. Men det kunne være, det var en hjælp til, hvordan du kunne gøre, når du har sat en høj hestehæl, og du har nogle buler eller noget løst hår, så kunne det være, at du vil have nogle hårspænder eller nogle hårde ting. Men hvis I gerne vil have det til at holde længe, så vil jeg nok bruge lidt hårlak. Den her er bare for loyal. Så tror jeg bare lidt i, for at den gider at holde lidt. Ja. Og hvis I ikke så godt kan lide duften, så kan man eventuelt også putte noget deodorant i. Men det skader sådan også lidt håret, men hvis man ikke kan lide duften, så det er jo fint nok. Og så dufter ens hår dejligt. Altså den her, det er bare sådan en fra Brugsen eller Kiwi eller sådan. Det er ikke sådan særlig dyr en. Det er bare sådan en forældrekøb til mig. Men selvfølgelig, hvis man gerne vil have sådan noget dyrt i, så kan man også bare tage sådan nogle helt vildt dyre nogen. Altså for eksempel den her Playboy Play Spicy i parfume. Den er helt dyr. Den kan sagtens koste op til 200-300 kroner, men det er så også godt nok, for den dufter helt vildt godt. Altså vanilje, eller man kan også finde med citronduft. Altså dem der er, der er Play Spicy, Play Lowly, Play Sexy, og så er der også en, der hedder Play Rock, men den er bare ikke udkommet på deodorant endnu.
kun parfume. Men det håber vi snart, den gør. Men her var der nogle tips til, hvad du kan gøre, når du har sat en høj hestehale, der er buler eller løst hår eller noget. Ja. Hej!